Jamen, hvad skal jeg vælge? Jeg ved det overhovedet ikke. Fortæl mig et andet, jeg kan bruge. Du tror måske, det at gå til vejledning, det er ligesom at gå til psykolog. Men vejledning, det er faktisk lidt noget andet. I Vejledningscenteret på Aarhus Universitet, der hjælper vi dig med dit studievalg. Men du tænker måske, hvad betyder det så? Kan I hjælpe mig med at finde en uddannelse, der passer til mig? Vi kan hjælpe dig, en til en, sammen med Ida her. Hvad var dit spørgsmål? Uddannelse. Hvad for en uddannelse, der er den rigtige for dig? Men jeg gider ikke tage til Aarhus bare for at snakke med en vejleder. Du kan altid fange os på telefonen. Studievejledningen, det er Anne. Hej Anne. Anne, hvad kan jeg egentlig spørge dig om? Jamen, du kan spørge mig om alt. Okay. Skal jeg selv have badetøj med til svømmeprøven på idræt? Det er faktisk et godt spørgsmål, og svaret er, at ja, det skal man. Okay. Tak for det, Anne. Det var så lidt. Studievejledningen, det er Anne. Men hey, hvad ved du overhovedet om det? Du studerer engang på AU. Jamen, jeg ved en hel... Jeg er lige brudt ind her engang. Hvis du nu hellere vil tale med en studerende, så kunne det være sådan en som hende her. Mathilde, hun er studerende på Aarhus Universitet, og hun er uddannet vejleder. Og hvis du hellere vil snakke med hende, så gør du altså bare det. Men hvad nu, hvis vi ikke har åbent, når du har brug for os? Bare rolig. Du kan altid finde os på bachelor.au.dk. Vejledningen, det er nemlig meget mere end bare en til en. Vi har dygtige kollegaer, som Mona her. Hej. Mona, hun står for at opdatere vores hjemmeside, og der ligger altså en masse indhold, som er relevant for dig. Det kan være videoer om Aarhus som studieby, det kan være en masse omkring optagelsesregler, du kan chatte med en vejleder, og der er hjælp til selvhjælp, når du står og skal vælge uddannelse. Men nu tænker du nok, at du ikke orker at læse mere på hjemmesiden. Fair nok. Hvad med at prøve at komme og besøge os til åbent hus i Aarhus, Emdrup, Herning eller i Viborg? Så uanset om du skal have styr på adgangskravene. Måske vil du gerne vide mere om, hvordan det egentlig er at være studerende. Eller måske skal du finde den uddannelse, der er helt rigtig for dig. Lige meget hvad, så står jeg og min kollega klar til at hjælpe dig med dit studievalg.